Jeg elsker den sang. Jeg synes, den er sygt god, man. Og i starten så var jeg sådan, ikke spansk. Nu elsker jeg det bare. Jeg skal lige hente min computer oplader, fordi at jeg har lige redigeret en video, som skal op på sengetjern her klokken 3. Og det er mega fedt. Jeg synes, den er blevet super hyggelig. Det er bare sådan en get ready with me, jeg lige filmet her på det her totalt svære make-up look, som I kan fornemme. Jeg har noget mascara på, og jeg har noget på min øjenbryn. Det var mest alt for bare lige at ramble og catch up og sådan noget. Men det var super hyggeligt. Nu tror jeg, jeg skal have en kop kaffe mere. Det er ved at være et par timer siden, jeg har drukket. Jeg er så dårlig til kaffe. Jeg skal simpelthen lige skrue ned for det her. Han larmer simpelthen så meget, ham Justin. Jeg siger det til ham hver dag. Nå, jamen anyway, så jeg synes faktisk, det er ret fedt, det her kamera her, som jeg købte i går. Meget spontant. Problemet med det gamle var, at batteriet ikke gad at holde. Og det går bare ikke, når man sådan er ude og skal filme vlogs til jer. Og det er også derfor, at der ikke rigtig er kommet noget på det sidste, fordi at så har jeg filmet en halv dag, og så er mit kamera gået ud, trods jeg har haft ekstra batteri med og sådan noget. Det har været simpelthen så dumt. Men det er jo sådan, det er. Men nu har jeg købt et nyt, og nu skulle det her rigtig gerne funke. De synes, jeg var så mærkelig i den der kamerabutik, jeg købte det, fordi jeg bare styrtede ind og var sådan, jeg skal have et nyt kamera. Det skal være lige nu, og de var sådan, er du sikker på, at du skal tænke over det? Ja, jeg er meget sikker, jeg skal være i Aarhus lige om lidt og sådan noget. De forstod bare ingenting, de synes bare, jeg var mærkelig. Men nu skal jeg lige have kigget på foredraget næste gang, og se, om jeg kan gøre noget bedre til i aften. Og så tror jeg, jeg skal have en kop kaffe mere og uploade videoen, som jeg lige har redigeret. Klokken den er 1 nu. Hvad så, søster, mand? Er du, har du lige været til klip i dag? Nej, jeg har været til præst. Nå? Nå ja, du skal konfirmeres! Ja. I overmorgen! Glæder du dig, søster? Ja, hvorfor er der ikke noget til mig? Her? Der er aldrig noget til mig. Synes du, jeg er pæn? Hvem er det fra? Det er fra Helle. Helle. Helle Nils. Hun var lige med den, du må ikke åbne den. Nej, jeg er det. Så til konfirmanden. Ja. Hvad så, søster? Er du klar til mit show i aften? Ja. Det er godt. Har Sigrid først? Ja. Det er godt. Hun kommer i aften. Det er godt. Så det bliver konge. Glæder mig. Er der dårligt vejr med for? Bare mig. Har du min bokser på? Ja. Du lavede lort. Men bare spis fucking sand, altså. Hej. Hej Nynne. Hej Manse. Er I lige på hver sin side af døren? Kan du lige tage en Manse? Hej hej. Han skal bare ikke rende ud. Hej Miss. Kom ind. Hvad fanden er det, der lammer? Nå. Var det Lille? There you go. Prøv at se, hvor klam han er. Han er spændt, ser han. Så han skal altid være sådan der. Hvorfor snuser du hende i røven? Det var da irriterende. Jeg tør slet ikke tænke på, hvad jeg ville gøre, hvis der var nogen, der snuser mig i røven. Men altså, det mener jeg. Det ville være mega underligt. Ja. Så er familien kommet hjem, og der er ramaskrig. Mor, hun har lige fået en pakke. Og jeg ved ikke, om der er nogen af jer, der har set dem. Jeg har købt sådan en gul kanin. I min butik i København. Jeg gav 300 kroner for den på tilbud. Mor har købt den her på eBay. Til $4. Det er den samme. Hvor er den her? Bare en anden farve. Det er virkelig deprimerende. Tak for det. Yes. Og tog man lige en lille kiks. Hvor dej er det her? Det er fordi, vi er lige kommet derinde, hvor Christine hun skal. Hvad hedder det? Lave fordrag. Og så kan jeg ikke finde rundt. Så det er hu og hø. Der var den. Vi er der. Tak, søster. Det er jeg glad for, at du gad at hente. Jeg er lige ved at få styr på teknikken her. Ej, hvor er du god. Og det kan jeg ikke finde ud af. Eller jeg vil sende en mail, som jeg ikke tror er blevet sendt til mig selv. Jeg har sendt den. Nå, syret. Mor, må Julie gerne hente en pizza? Det er det også. Må hun godt det? Skinke? Skinke og dressing. Jeg gider bare ikke have en dressing. Hvorfor ikke? Okay, du kan faktisk godt spise med dressing. Skal jeg tage den med? Og med eller en pizza? Ja. Det må du da gerne. Jeg skal alligevel bare have styr på nogle ting her. Hej hej. Hvad var det her? Så var vi der i hvert fald. Så er vi her sgu, pizzaen er bestilt. Fuck, der kommer en. Hej. Det var sgu bare en boy fra pizzeriet her. Yes. Nå, men vi venter lige på pizzaen her, og jeg har bestilt den. Så sagde han, den har sat i ovnen, der går 5 minutter. Okay, solstøm. Så ja, så venter vi bare her, der er nogle piger herinde, som allerede er klar. De er simpelthen klar på det hele. Og ja, så yes. Så er vi her. Pizza. Yes. Den er overhovedet ikke i fokus. Sådan som I overhovedet ikke. Kom så, solstøm. Her, kom. Fokus. Jeg skal have noget nu.
Det er mega dårlig skinke, de har puttet på. Hvad er det nu? Det er de der, det er sådan nogle Og det er parmeskinke? Ja. Er det dressing? Ja. Woohoo! Ja, er vi med det de søsterne? Så sidder mig og søsteren bare her og chiller. Jeg skal lige have en spiser lige lidt chokolade. Drikker en lille kaffe. Og jeg har en fotograf på besøg. Som lige larmer lidt. Men jeg tror far og søster, eller far og mormor på vej. Det er mærkeligt, det her kamera føler jeg ikke er så god til at autofokusere. Hvad så, søster? Skal du have tørshampoo i? Ja. Jeg glemte det derhjemme. Så er det da godt, du har taget det med. Men det er ret syret, fordi så, når man har backstage, så er der alt muligt lækkert. Sådan noget chokolade og kaffe og vingummi og sådan noget. Helt vildt fedt. Som du har spist. Jeg har potentielt spist det. Så, søster, hvem er det, vi spotter? Farmor og farfar. Det er farmor og farfar og farmor og farfars venner. Yes. Yes. Det er så hyggeligt. Så dem vinker vi lidt til. Siggen er her også. Der er grønt. Skal vi synge? Der er grønt. Skal vi synge for Siggen? 1, 2, 3. I dag er det Siggens fødselsdag. Hurra, hurra, hurra. Hun sikrer sig et gave for natten og ønsker sig. Jeg er ikke så god til folk, der synger. Nej, men jeg gør det på scenen. Jeg siger til folk, de skal synge. Ej, jo, helt sikkert gør det. Jeg mener, det gør det. Nej. Jo. Jeg finder lige ud af det. Klokken den er 18.56. Jeg skal være inde på scenen om 4 minutter. Og jeg glæder mig helt vildt. Det bliver spændende. I aften er der rigtig mange, som jeg kender, fordi jeg ligesom er i Aalborg, så jeg har rigtig mange på min egen gæsteliste. Og det er måske det, der gør mig lidt spændt, fordi jeg kender dem, der kigger på mig. Så det er det. Kan I sige hej? Hej. Kan I sige højere hej? Hej. Sejt. Det her, det er alle de seje mennesker, jeg har snakket for i dag, og det var mega, mega, mega hyggeligt. Jeg har faktisk lige den her lille hyggelige sofa og sådan noget, jeg har siddet og chillet med. Det var ret nice. Der er sådan en plant. Ret grineren. Men vi har haft det super sjovt. Var det okay? Var det sjovt nok? Eller var det spændende? Ja. Yeah. Nå, det var godt. Det er jeg rigtig glad for. Venner, nu er jeg færdig på scenen, og det var super hyggeligt. Vennerne her, de er her, de chiller, og de spiser alt mit backstage gear. Men det er også fint nok. Det bliver jo for gammelt, og jeg smutter fra det anyway. Det var super hyggeligt i dag. Der var faktisk ret mange, og det var meget chilleren og sådan ret hyggeligt. Så det var meget fedt. Nu tror jeg, vi skal ud og have en øl. Og lige fejre dagen. Han er ikke så aldrig mundt. Skal vi skole med jer? Han havde sådan sin sidste sådan skolegymnasieagtige dag. Så det skal vi lige ud og fejre, og Silla og Maria skal med. Så det bliver konge. Momse kommer der med alle de gaver, jeg har fået. Det er godt, mor. Mormor, hun har sgu lige spist noget i chokolade. Det er typisk mormor. Mormor, hun er her. Hun kommer nu. Hvor er hun henne, idioten? Ej, en idiot, der var der også. Jeg er så pisse sjov. Hej, mormor. Hej. Hej. Lige nu der sidder vi på en af vores yndlingscaféer, som hedder Café Vito, og drikker lidt rosé og chiller. Celine har joined the party. Hun kom ikke i dag, fordi hun troede, det var en anden dato, men det er mig, der har fucket op og er forvirret i mit hoved. Så er der Sille. Ja. Så er der Daniel, som var inde med sin momse. Og Chili, jeg har kendt Daniel, siden jeg gik i dagpleje. Og så er der Maria, som også er her, fordi hun bare er cute. Og det er mine allerbedste venner, der sidder ved det her bord. Det er meget hyggeligt. Så vi sidder bare lige og chiller og snakker om livet og fejrer, at Aalborg er vellykket. Så nu skal jeg ikke på ture før om halvanden uge igen. Jeg skal lige til Ukraine først. Men det bliver så vildt. Det her, det bliver aldrig mig sådan. Jamen, du kan altså flippe skærm, så du kan se dig selv, så det er lettere. Nå, man gør sådan her. Ja! Chiller lige. Jeg har lige været en artist.